Hej og velkommen til en lille video. Den her video, den er pre-recorded. Og hvis ikke det betyder, at den er optaget en del før. Og den er optaget over 2 dage. Der er sådan noget random games med Billy. Og der er noget, der passede ind. Og det er sådan, at når I ser den her video, så er jeg på ferie. Og der kan jeg ligesom ikke rigtig optage noget. Så er det nødt til at optage noget i forvejen. Så der kommer ikke så mange videoer lige på det sidste, eller her næste stykke tid, indtil jeg er hjemme igen, men der kommer lidt. Jeg kommer ikke noget hver dag overhovedet, fordi det har ikke tid til at få recordet. Men det er sådan lidt delt over 2 dage. Vi spiller bare nogle helt normale Doom games, og så får jeg faktisk et episk clutch, hvis man kan kalde det det. Det var... Nej, det var det ikke. Det var sådan... Altså, jeg overlevede med 2 HP, sådan kom ud af stormen, og så... Ja, så kan I så se resten. Det... Ja, spændende. Men ja, som sagt, over flere dage, pre-recordet. Det er derfor, jeg laver levelene, jeg plejer. Ja, jeg tror det, det er det. Lad os komme i gang. Mig, der fluer, når vandt bierne. Okay, jeg tror lige, du stank eller ikke. Nå, hallo. Men så ser vi, hvad jeg har købt. Hvad har du købt? Han er sjov lige. Ja. Oh my god, tænker noget på side. Baby shark, du. Baby shark, du. Det er faktisk baby shark skin, det her. Det der er faktisk ikke. Ej, dit er. Ja, det er baby bush, du. Baby bush, du. Er vi alene her, eller hvad? Det tror jeg. En med mig. Jeg kan lige sidegrade et våben nu lige hængere. Eller kan man lige bruge men den så her? Så kan du lige kaste den på mig her. Godt. Jeg sidegrader lige den her. Nej, jeg skal ikke upgrade den. Det var slet ikke det, jeg ville. Jeg vil sidegrade den. Åh, nej. Han er død. Okay. Oh, bottom. Det giver afsigt i det. Jeg åbner lige op her. Hej. Ja, han er ikke her. Oh fuck. Der er misset lidt min skud. Nå, det er ikke engang. Nå, men der er 2. Nå, jeg troede, det var dig, der prøvede at skyde på ham. Der er misset lige alle mine skud. Nå, min islige hud foran. Ja, der er også en tag. Det er en god tag der. Kan jeg få nogle skud og nogle match? Åh, det er der. Thank you. Han har ramt på lidt skjold. Han har ramt på skjold igen. Min pistolen gør ikke så meget damage. Det gør jeg heller ikke, men ja. Har du launchpad? Nej. Hvad har man lagt mig før? Åh. Oh. Han er headshotet. Og han er 43 hvid, så han hedder 53 hvid. Vi skal selvfølgelig mod dem. Ja. Hvor er du hen, du derovre? I ikke også rygter. Nej, nej. Det lader jeg fornemt. Fuck, slap af. Det er også træls, at de får zonen i den kæmpe base, de har bygget der. Hvad er det for noget? Ja. Jeg har en god tag her. Den køber meget lækkert. Giv mig lige nogle bedre våben. Jeg har en shotgun her med. Hvad hedder en gamer? Ja, åbenbart. Jeg havde en jo derinde, og det havde han også så, hvis han taget min så. Ja. Det var ikke mere, jeg ville samle den op. Åh! Men det, ja. Jeg havde ikke haft mig med. Det ved jeg ikke, hvad jeg gør. Advarsel skud. Ja. Hvor er han henne? Er han op? Ui. Er der? Hej. Jeg synes, I var pæn. Så eldanstem. Den har ikke... Jeg har bindet den. Yes. Jeg troede, jeg havde unbindet den. Jeg havde ikke på den her loadout. Ui. Det er fandme hårdt, når man ikke har noget skjold, mand. Ja, og de bare får zonen i en kæmpe base, de har bare bygget i forvejen. Ja. Det er næsten melodien Baby Shark, du. Ej, det er overhovedet ikke. Overhovedet ikke. Den er... Mik, du laver den forkerte. Det er den her. Det er den her. Jeg har lige fået crush. Sejt. Mm? Jeg vidste først gang, vi prøvede den. Hallo. Synes jeg lige... Oh my god, hvorfor? Tænker lort. Jeg er bange. Kommer. Men jeg sagde godt, fik ham. Nice. Men nu kommer der en anden, selvfølgelig. Ja, på vej. Og han har en charge gun, selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Men han er død. Selvfølgelig. Hov.
Jeg er ikke død, har man godt. Jeg er ikke nogen mat. Han er cracked, han er hvid, han er død. Nice. Han har 1 HP. Jeg håber, vi lige hegn er gode ved os. Kan du se, hvad jeg markerede, da jeg skulle markere, hvor jeg troede, de var henne? Ja. Yeah. Fireflies! Det er altid fireflies. Jeg tjener lige hurtigt. Der er nogen, der fighter foran. Ja. Fucking fireflies! Åh, her. Hej. Den her bus. Hej, ikke igen. Stop festen uden mig! Ej, lad nu. Så skyder vi dig i hvert fald. Lad nu være. Nok. Jamen, han hegn mere, han sidder fast i dæmningen. Jamen, vi lader lige hegne mere. Det er lige meget. Wait. Jamen, hvad? Er der en tilbage? Jeg troede, de ved. Wait, what? Nå, så først er han bare. Jeg troede, han dræbte 2 derinde. Men så må det da komme ind. Han er ude og looter ham, jeg lige dræbte. Nå, det. Nå, ja. Ja, det er voldsomt sted at begynde at loot nu. Ja. Men jeg tror, han kom derude. Det var, jeg tror, det var 3 soloer mod hinanden. Ah, der er Shark Party. Ja, det gør han nok en af sådan. Ja. Okay. Jeg fester lige herude med 2 hejer. Ja, ja. Men de gør ikke noget ved mig, fordi jeg er en baby shark. Du. Åh gud, hvor der? Åh, det er skjold. Han død. Er fair. Der er ikke ild hernede ved mig, hvis du kan hernede. Åh, han er bag dig. That was pretty close. That's a disaster. Ja, yeah, det er bedre værelse, det går, de skal lige have rådt op. Åh, de ser også nervøs, mand. Ja, yeah, true. Det er ikke det ser så voldsomt ud. Ja. Han du. Nej. Åh, trunkeren, åh. Det er det, okay. Fair nok. Så nu går jeg lige den der. Han er kortet også. Oh, kortet. Nå, så skal vi da bare tilbage. Ja, hvis, okay. Har du shotgun skudt ind i? Åh, oh, fuck. Hvorfor måtte jeg fjænge det der? Snakker aldrig nu. Aldrig. Den lame. Der er 2 lamer. Vi lander på dem. Okay. Det er den gyldne regel, der er 2. Ja, det er rigtigt. Har det våben der? Ja. Han rammer. Han rammer ikke den her, jo. Han er nok. Hurry, jeg brænder. Nå, den rammer. Ja. Frugt her. Det er godt. Man skal spise 7 stykker om dagen. Om det så er et videospil, eller i virkeligheden, det må man selv bestemme. Bare man gør det. Det er nemlig rigtigt. Altså, det er ikke 7, det er 6, for der er altid 6 om dagen. Det er, dagen, det er 6 om dagen. Det er rigtigt. Det er faktisk rigtigt. Det er bare mig. Ja, det er fordi jeg er så sund, at jeg er nødt til lige at have et ekstra stykke. Ja, det er rigtigt. Så. Det er fordi du er så et lille fucking barn, der ikke spiser noget som helst. Ja, ja, men spiser lidt ekstra. Ja, nemlig. Chili? Da. Han døde lige efter ham der. Nå. Hvad var det? Når du var Nate, eller hvad? Ja, det var Nate, som ramte den der tankstation, som fik dig til at springe. Det er derfor, vi fik det der puff. Jeg blev ikke forvirret, hvorfor der var det. Den lama. Er der 2? Ja. Du landte den i træet. Åh, nej. Det gør jeg i hvert fald ikke. Det, jeg tror, det er den, folk spotter den der jo. Jamen, du har bedre end mig, du, så han lander på den, ham der. Men det er jo dit job, så jeg ved ikke, hvad du laver. Nej, hvor rammer det der? Ej, dommer! Åh, han er på skjold. Jeg har jeg også. Hvad har jeg noget for dig? Jeg skal også bruge andre våben til en sniper. Ja, det ved jeg heller ikke. Wait, du havde en ild ham her. Jeg fik tingene fra lamaen. Åh, fuck, der er en der. Jeg vil ikke bruge for andre våben, det her. Jeg kommer lige over til dig. Han har ramt en del af mig, han nok. Først lige. Er du her? Nice. Der var flere end dem også. Ja, hvor vi er i badeværelsen. Død. Okay. Fair nok. Jeg har ingen idé, hvordan vi ikke tog i live, men... Det ved jeg heller ikke, men... I'll take it. Ja. Jeg har forstået, at folk går i frenzy. Ja. Det er nok det, han smakker. Nok en over frenzy. Okay. Han
reload en FG. Han er en fucking maniac. Oh god. Fucking ill. Hvad siger nu? Fuck! Gør det! Er du crashed? Yeah, the application has crashed and we're now closed. Åh nej. Flækker når en Krotek. Nom nom nom. Ej, han løb væk om her. Jeg pusher muligvis ind hernede nu. Ja. Han er ramt. Han har 40 HP om her. Jeg kan lige se hans ven. Lige sådan af. Kom der. Nice. Det var en anden en, var det yeah, ikke? Ja, fuck ham. Jo, for han var dernede, jeg så. Ja. Hej. Åh, en solo. Nå, du også. Hej. Det jeg synes jeg, katten lige skulle, eller en person, whatever. Ja, var det katten, der skulle have den? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om det var katten, eller om det var en person, der havde taget bussen. Ah. Velkommen til. Tak. Kraften luksus, det der. Jop. Og der er en i der. Okay. Kom ind, hvor er der? Lige. Tjek. Stop, det kommer der. Nu har jeg ikke lukket den. Og der var en bag mig. Skoft. Javel. Er du sikker på det? Meget fint, synes jeg. Spændt dig, jeg er også igennem dig. Han havde shotgun sgu da. Ligger lige derinde. Nice. Hej. Og en lille lame. Ja, ham vil vi gerne. Kan du komme over til mig, så vil vi bare lade launche væk? Nej, det kan jeg ikke. Okay, det kan jeg godt. Nej, det kan jeg ikke. Jeg har bare to på begge sider. Du er nødt til at gøre. Okay, go. Det er kaotisk. Ja, jeg kan den ikke død. Han har masser af skjold. Ja, han har fuldt skjold ham der. Han er ikke ramt endnu. Ja, han ikke havde burst fight, men han vandt. Han har ramt 3 gange med burst. Hej. Han så glad ud, da han døde. Han har et stort smil på læben. Ja. På læben? Ja, på munden. På læben. Hvad siger man ikke stort? Glasuren. Siger man ikke på læben? Det ved jeg ikke, men nu bare miste glasuren, han havde. Det er selvfølgelig ret. Tak. Også lidt. Det er bare, hvis du får brug for at opgradere det til en bedre teammate, så tænker jeg, så kan du lige bruge den der. Åh, det kunne være dejligt. Ja, ikke? Ja, det er måske 2 AI, som er. Han rammer mig sgu. Numbers. Og Kaptajn Sakapusse. Okay. Er I nogle mats til mig, Madsen? Det er kun en af dem, der har noget på. Nej, de har begge to våben. Åh, de er over. Der er ikke syg. Stop. Altså, mens de tager lyden fra reboot-vanen. Endnu er det ikke mere. Åh nej. Det var en anden. Et andet hold. Fuck! Det er blokeret mit hus. Nu er der ikke nogen, der kan komme ind. Det er mega smart. Nej, vi kan ikke smadre væggen. Nej, det kan nemlig ikke. Det kan man ikke. Så derfor kan man faktisk godt bruge de der upgrade stations som blokader. Det kan man nemlig. Noget healing hos Willys healing. Thank you very much. Jeg er sådan lidt god. Det var ikke. Det snakker vi aldrig om. Vi finder ud af, hvor de er henne. Skal du have healing igen nu? Nej, det er godt. Jeg overlever uden. Det var... Ja. En launcher. Åh, jeg fik chok. Der var en haj. Nå, der er også Marauders. Jeg tror, det er Marauders, som er slip shotten. Med landet på den. Kan de det? Eller var det smadret? Jeg ved faktisk ikke helt. Fuck, det skal jeg. Jeg kan en over side. Jeg launcher lige op på hende. Nice. Marauders, nu skal I ikke til at være træls.
Ja, der har selvfølgelig en SMG sammen med, så er det glemt. Nå, der er en eller anden der. Og der er en eller anden der. Åh. Kan I ikke komme over bakken? Nope. Der er en eller anden. Nå, hun skulle selvfølgelig... Nå, hun skulle have to biler. Hun fik to biler. jeg tænkte, hvorfor landte hun derude? Men det giver hun mening nu. Hvorhenne? Vi får den. Så. Ja, tak. Der er fireflies også. Så er det bare lige... Ja, surprise. Så man kan tage en chili og sådan noget, man ikke kan hurtigt mere, så føler man sig så langsom. Ja. Og så er man helt normalt speed, men... Lige så når man kører på motorvej, så kører 50 i en by. Det er kraftigt med langsomt. Det er rigtigt. Nu kan vi se, hvor den anden er her. Kommer herover. Det kunne også være fedt, hvis jeg lige prefired. Og sådan lægger mig op. Hvad laver han? Fire, det er godt. Bak. Det var måske nære, jeg har med. Nå. Jeg har headshotet med. Nok. Fuck, den skyer hurtigt, den her. Han er hvid. Ja. Nice. Pepsi on speaks. Jamen, den siger bare piu, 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 piu. Ja, det gør den. Der er en fede. Der tager vores helikopter. What? Nej, der er en mate her. Åh, oh, nej. Der var lige nogen inde fra Sol, jeg synes, jeg skulle dø. Fedt. Og der ramte jeg ikke. Åh, fuck. Åh, sorry. Det var helikopterne sprang. What the fuck? Okay, det er forskellige hold, der er noget. Jeg fik en sniper. Ligesom dig. Det er det, vi gør. Okay. Nice. Der er en lille tag derinde. Oh. Jeg er mokket i. Nå, er det et jules eller en anden? Det ved jeg ikke. Jeg så ham ikke. Tænker ham. Ja, han er død. Åh, oh, så lige stille der. Thank you. That was very nice of you. Fuck, der er ham der ikke. Fed. Yes. Jeg er lidt bange for den storm, det er jo. Da jeg tager grappleren et eller andet sted her. Jeg ved ikke, hvor han døde med den anden. Ramte 105 i den boks der. Ej, jeg tror, jeg kom til at drømme i stedet. Der kan jeg ikke lige vide. Det er jeg ikke. Hvis du kan løbe hurtigt på ned til mig, udenom. En flopper. Og i zonen kommer også. Ja, et, nej, får nok ikke lov til. Ja, kan de se mig herfra? Det er spørgsmålet. Det kan han. Fuck! Tag grabber. Jeg kan ikke bruge den. Det kan du også. And, don't hit me! Du har masser af healing. Nej, jeg tager to tilbage. Ja, jeg har faktisk godt stacket her. Det synes jeg. Pull det op. Ja. Nej, han er gået. Ja. Hvor er der ikke en chest derinde? Nej, det er det. Tror jeg ikke, nej. Lige ikke blive snipet, så jeg tænker, jeg er nødt til at gøre det. Det kan være, jeg kan... Der var minis. Ja, det var stille. Men... Nå. Det er det... Hold kæft, det clutch! Fuck, vi kan godt bruge en mand! Kæmpe clutch! Jeg tænker, du bruger den her flaregun til at finde ud af, hvor han var henne. Ja. Yeah. Ej, det er også... What the hell? Hvor... Yeah. Ja. Yeah. Okay. Jeg siger tak for carry, eller hvad man skal kalde det. Altså, det er imponerende at komme ind i første kamp med 2 HP. Men at han så den sidste... Jeg kan skifte ham, der pushede mig, men ikke den anden. Jeg må være ud. Jeg ved ikke, om han prøver at lave en heal-off nede i et eller andet... Når jeg slipper det, kan man ikke engang mere. Jeg har ingen idé. Jeg er meget forvirret.